Det er lidt svært, men vi kan sagtens nå det. Og det tror jeg var lige begyndt at spille musik, og så var jeg i Østrig på en musikskole. Det er nok den bedste oplevelse, jeg har fået musik. Det er altid, men når man lige lærer dem at kende og deres spillemåde, så bliver det nemmere. Hvor det bliver skuespillermusik og så sang.